Camilla, holdet til EM er nu blevet udtaget. Hvad er du jo med? Hvad skal du spille? Jeg skal spille tredje dame, tænker jeg med. Nej, jeg skal selvfølgelig spille damedobbelt. Jeg ved ikke med hvem. Jeg tror, vi kommer til at mixe godt omkring på holdet, så det bliver spændende at spille med lidt forskellige makker. For det er jo lidt anderledes, når man tager afsted til EM, end når du tager afsted individuelt. Hvordan er forskellen? Jamen altså, det er jo en rimelig stor forskel. Altså, vi er et hold, og vi er afhængige af hinanden, og det synes vi jo er sjovt på en anden måde. Så det er ikke kun os selv, den hænger på, og vi kan også fejre sejrene sammen. I er jo favoritter, eller hvordan ser du det? Ja, altså, Danmark er jo tit favoritter, når det er noget med EM at gøre. Sidste gang, der vandt vi. Så vi er måske små favoritter, men jeg synes nu også, at der er nogle andre stærke hold blandt. Glæder du dig til at komme afsted? Ja, jeg ser frem til at komme afsted, og jeg håber, vi kan nappe guldmedaljen.